Den her video har jeg bare tænkt mig at spille lidt FIFA. Det her er min første gang, jeg har spillet FIFA. Så ja, og jeg kommer nok ikke til at tale, mens jeg spiller. Brugende af, ellers får stress, og så kommer jeg ikke til at være så god sådan noget. Men ja, som sagt, det er min første gang, jeg spiller FIFA på kanalen. Og kan I lige se min mand? Eller ja, jeg har en dame. To damer, tror jeg. Nej, jeg har en dame. Det her, det er alle dem på min hold. Og det her, det er ikke normalt til dem, der ikke ved, hvad FIFA er. Det er ligesom fodbold. Men det her, det er nok ikke normalt. Det her, det er ikke normalt kamp. Det er sådan noget trick-agtigt. Det er, hvor man spiller en... Der er tre mand på et hold. Eller fire. Nogle gange tre, nogle gange fire, så spiller. Så er man i en boks og spiller. Og ja, det her, det er mig. Det her, det er mig. Skriv lige dernede, hvis I synes, det ligner mig. Og ja, bare har valgt til. Det var alle mine figurer. Ja. Jeg kommer nok ikke til at spille for meget. Og husk, hvis I håber, I nåede videoen, og så gerne vil simpelthen gerne like og subscribe. Og ja, bare har valgt til. Det er det mig. Jeg spiller ikke det der, det kom, det er det bare. Det er det bare. Ja, nu kan man ikke tage på den tale, lige foran her. Tro mig, foran er det blev ønsket. Og ja, jeg er altså. Hvilket var meget fedt. Jeg fik lige...
rent faktisk lige en 83. Hvad mener du? What, det er min bedste spiller? Og det er på en, det er på en screen. Fik du min bedste spiller? Eller nej, den, min anden bedste spiller. Min bedste spiller, det er mig, Brun A. Det er sådan en spil, du gør. Den, man selv har lavet, det er den bedste. Men det er ham, der er i højst level, så du siger, han er anden bedste. Min spiller har gjort sådan af ham der. Det har ham, jeg selv har lavet, så du vil sige, han bliver den bedste. Det er også sammen med jer. Hvis I selv laver jeres egen, så bliver det den bedste. Lad os hoppe. Så det er bare sådan noget, jeg synes. Men lige, jeg kommer nok til at svede, så jeg tager lige min trøje af. Hvad?
Eller jeg skal bare spørre meg til den. Jeg kommer altså ikke til at tale mere, det lover jeg. Ja, jeg kommer slet ikke til at tale mere, bare det. Det er de bedste spillere nu. Ah, men altså. Det er da helt vildt. Det er helt vildt, at få sådan en god spiller. Ja. Hvad sker der? Hvad jeg forstår det bare, ikke? Nu er det mine bedste spillere. Jeg får mine to bedste spillere ind på en stream. Det er meget heldigt. Keep going, gonna be stopped by.
Trekant og cirkel for at lave den jubelscene til dem, der ikke ved. Sådan på samme tid. Man vil gerne lave cirkel efter man har tog. Altså, R2 og trekant skal man trykke samtidig et millisekund efter, altså så hurtigt man kan efter man trykke cirkel og lave den jubelscene, jeg lige lavede lige før. Nu er jeg ind i væggen. Okay, til dem, der ikke ved. Nå, jeg ved. Jeg kan slet ikke spille Fortnite eller noget. Hvorfor sidder du så med den i hånden? Jamen jeg kan godt spille FIFA, men det er virkelig kedeligt, men det er det eneste jeg kan spille. Nå, okay. Så må jeg bare spille FIFA de sidste 4 dage, og så kan jeg spille Fortnite over i Danmark. Fordi Danmark kan du spille Fortnite? Der er der i mindste noget, der kaldes internet. Mm. Der er slet intet internet her. Hvad er der sket? Hvem spiller du med? Mig selv? Nå. Det er da sjovt, ikke? Jeg har lige lavet den største fejl, man kan lave. Jeg byttede min målmand ud, og min målmand var så god. Lad os se, om hende er god. Nu er jeg på en stream. Ja, streamer du? Ja. Nå, undskyld. Jeg er på en stream. Jeg er på en stream. Nå, okay, du snakker til din. Tokyo Kaiser og vinder! Hvad er det, der er? Hvad er det, der er? Hvad er det, der er? Jeg vil rigtig gerne have den. Det er spørgsmålet. Jeg ved ikke, om hende er hun ser da ikke. Hun ser da ikke dårlig ud. Prøv at det der. Nej, det tager ikke næsten. Det der tager ikke. Det. Ej, okay, jeg er ikke sådan en person, der ikke tør til. Jeg er hende, hun har taget. Hvordan misser dem der? For at være helt ærlig. Jeg skal nok have misset. Hvordan misser dem der? Det der mål, det var ikke engang sejt. Det var... Mål er sejt. Sæt af. Sæt af igen, eller ikke sæt af igen. Det er sådan lidt. Hvad er misset de skud? For at være helt ærlig. Det er da svagere at miste de skud end om. Det var noget, der sindssygt hun lavede. Jeg miste det.
taken. But he got it from Honda. That's pretty awesome. I think since I got both on the same team, my speed, then I might as well put it gerne en tilbage. Jeg føler bare det bedste, hvis jeg tager en tilbage. Jeg vil alligevel ikke bygge den der 76 ud med nogen, på grund af, han er en meget god. Så. Men jeg kommer ikke til at tale mere. Jeg kommer slet ikke til at tale hele i streamen. Jo, kun til sidst. Hvad er det for niveau?
Men jo, fordi det var sjovt, men også når der kom en sushi. Det er ikke noget. Ej, man kan se det igen. Jeg vil bare spændende at se det mod igen. Nå. Der sker så mange underlige ting, mens jeg streamer lidt fedt nok. Så jeg ikke kan blive bare det så fedt. Tak fordi I så med på den her video, alle sammen, og håber I nyder den, og vi ses en anden gang. Hej hej.